café éter og med og glemme. Det er godt, at den er længe nu, hvis det er det. Ups. Teknikken arbejder på at trykke. Kirse og Janne. Er her, sådan. Ja, du har begyndt at arbejde, kan jeg sige. Ja, er det forkert? Jo. Kirse og Janne. En vældig tur i tyk. Vi er nu på vej ud i sommerlandet. Solen skinner, og det er ret irriterende, at der er mange biler på vejen, for det betyder, at vi ikke kan få stranden ved Akker helt for os selv. Det er meget generende. Ah, det ved jeg. Turister har jo også lov at komme der. Jeg synes, at du sagde, at du bryder heller ikke om det. Nej, det er sådan en anden snak. Nå ja. Men det er til at tænke på, altså, har du set egentlig de der ravsmukker, jeg har? Eller hvad det er? Ja. Sten, eller? Nej, det er rav. Det er rav. Det er harpiks, der er flere millioner år gammel. Det kan du se. Verdens ældste harpiks. Ja, selvfølgelig. Ja, det er klart. Ja. Det er mit. Ja. Men jeg kunne, altså, hvorfor har jeg aldrig fundet noget selv? I Københavns Havn, eller hvorfor kan jeg ikke finde det derinde? Jamen det tror jeg som egentlig også nok, du kan. Men det kræver jo lidt teknik at finde havn. Jamen hvordan? Hvor skal jeg finde det henne? Ja, skal jeg vise dig? Ja, det kunne jeg da godt tænke mig. Altså nu har jeg jo prøvet at være lyst i band i Vestervig, fordi jeg kom til at sige noget forkert. Ja. Og du vil ikke fortælle mig noget om, hvor man fanger fisk henne, eller? Ja, det kommer vi til senere, kære seere. Men altså... Og nu står jeg her og kan ikke få at vide, hvordan man fanger rav. Altså, jeg synes, det er svært at komme ind under huden på de her typer. Jamen, jeg kæmper. Jeg kæmper virkelig for det. I vil have det helt ind, hvad sker. Altså, det skal jo erfaring til. Der skal erfaring til alle ting. Skal jeg så øve mig til sådan med tilbagevendende kraft i syv generationer, så kan det være, at jeg kan finde en lille krum klump rav. Ja, det kan være, at du går mange tusind kilometer ind, du finder en rav. Det håber du i hvert fald. Så kan du stå og grine et eller andet sted med den der brejl, og så fange 7 kilo og sælge til kineserne, er det rigtigt? Ja. Ja, sådan noget. Jo, sådan cirka. Ja, sådan er det uretfærdigt. Men jeg skal vi google, og jeg vise dig, hvor den er rav hen? Ja, altså kan du lave det sådan, at jeg ligesom får en oplevelse ud af det selv, så jeg oplever, at det er helt mig selv, der har fået det. Jeg er garanteret for, at du finder rav. Tror du ikke, jeg skal ind bag rettet, så lader vi, som om det er mig, der finder vej også? Altså sådan en oplevelsesferie. Kan du lave det for mig? Ja, ja. Jeg har selv fanget det her rav. Kan du lære det? Ja, det kan jeg sagtens. Ja. Det kan jeg nemt. Okay, nu er spørgsmålet, om vi tør at køre ud i Akker. Det er fyldt med mennesker. Vi bryder os ikke om det. Skal jeg slukke for den nu? Eller? Det kører bare. Skal vi køre videre? Skal vi filme ud i sommerlandet? Okay. Og det kan jeg. Ja. Ja, det er så Jette Tærts her. Nå, så de har glemt at tage mig med. Men et program er da ikke et ordentligt program uden en speaker. Så jeg fandt altså lige det her klip. Det var i den tåbelige gamle tid. Det er da blevet lidt bedre med det. Jeg tøvs altså alligevel. Ja, men de skal jo have min bistand nu, når de skal i TV Midt og Vest i 28 minutter. Det sagde Frank også. Jeg tøvs, det er en dejlig bækler, når. Hvad sagde du, Frank? Jeg tøvs, det er en dejlig bækler, om jeg lader, når. Bækkel? Ja, så er det, det er godt her. Men det har vi da råd til. Nå. Nu har du lige købt de valgt, eller hvad det hedder, den der boremaskine. Magenta, eller hvad det hedder. Jamen, den kan ikke undvære. Man skulle jo nødt til at gå ned på ådstykket. Nå. Ja, jeg ved det. Men det var så Frank. Frank er i øvrigt, jeg kan melde, at Frank er kommet tilbage fra Tinghuskron og har spist stjerneskud. Og det ser ud til, hvor ædeskab trods alt har overlevet. Tak.